Hvad, I kommer så også fra Tønder Overbygningsskole? Ja. Hvad hedder jeres film? Banditten. Banditten? Hvad hedder den nu? Det er fint, I har lavet en film, og så aner jeg ikke, hvad den hedder. Jo, Sorte Klæder. Sorte Klæder? Nå, hvad handler det om? Om to bøsser og kriminalitet. Hvad siger du? Om to bøsser og kriminalitet. Her i Tønder? Ja. Vi har da ikke kriminalitet i Tønder. Nej. Nej, okay. Godt. Jamen, vinder I? Ja. Godt. Held og lykke. Så går vi ind. Får vi gå ind? Kan ikke sætte den der? Hvor kommer I fra? Tønder Overbygningsskole. Har I lavet en film? Ja. Vinder I? Ja. Hvad hedder I? Hvad hedder jeres film? Den sidste fest. Den sidste fest? Ja. Okay, det er vel sådan noget med druk og fulde mennesker og... Og så kører de bil og kører galt? Og... Nej, ikke. Nå, ikke. Okay. Jamen, held og lykke. Tak. Vinderen af filmprisen. Det kunne være. Tønder Filmfestival 2013. Bedste film. Utro mod troen. Tillykke. Tak. Skal vi ikke give dem en hånd? Har det været sjovt at lave filmen? Ja, det var ikke sjovt. Det var sjovt. Er I overrasket? Ja. Godt. Men endnu en gang, stort tillykke. Nu sker der det, at vi vil gerne have, at alle jer, undtagen vinderholdet og borgmesteren, at I alle sammen går ud og stiller jer sådan i to. Ja.